Kære Ole, kære fætter. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være der i dag. Og derfor vil jeg alligevel benytte lejligheden til at sende dig en lille hilsen. Jeg ved, at du er sammen med nogle fantastiske, skønne, kærlige mennesker, som sørger for at give dig den dag og aften, som du i den grad har fortjent. Kære Ole, kære fætter. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være der i dag. Jeg ved, at du er omgivet af mennesker, du holder af skønne mennesker, som vil sørge for at give dig den fantastiske aften og fest, som du fortjener. Jeg vil alligevel benytte lejligheden til at sige nogle ord til dig. Nogle ord om de kvaliteter, jeg synes, du besidder som menneske, og den betydning, du har for mig og mit liv. Jeg ønsker, at du skal vide, hvor meget du egentlig betyder for mig. Der findes 1 milliard måder at være fætter på. Du har valgt en helt særlig måde, og på mange måder er du meget mere som en bror end som en fætter. Og netop derfor bruger vi også betegnelsen fætterbror. Jeg føler mig heldig, at du har truffet det valg. Du er trofast over for mig, og du er loyal. Jeg kan dele mine hemmeligheder med dig. Jeg ved, de aldrig kommer videre. Jeg ved, du støtter mig i mine valg. Du støtter mig både i de svære valg, jeg må træffe, og du glædes med mig i de valg, jeg træffer, som er udfordrende og spændende og livsbekræftende. Tak for det. Jeg har kendt dig hele mit liv. Du har altid været der for mig, og du har altid beskyttet mig. Og du har sandelig også været en drillepind. Din legende tilgang til livet kan altid få mig til at grine. Den legende tilgang er i dag en tilgang, som Isa nyder rigtig stor glæde af. Tak for det, Ole. En sidste ting, jeg har brug for at sige til dig i dag, er en helt særlig tak for, at du respekterer, viser omtanke og kærlighed for Isas baggrund. At du i dag har valgt det og støtte Tigorat, betyder meget mere for mig, end du aner. Tak for det. Det fortæller alt om, hvilket særligt menneske du er, og hvilke unikke kvaliteter du besidder. Derfor vil jeg også benytte lejligheden til at give dig en personlig hilsen fra Sister Asayats i Addis Ababa, som siger tillykke med fødselsdagen. Tak, kære Ole, fordi du er min ven, fordi du er min beskytter, fordi du er min drillepind, fordi du er min klippe. Tak, fordi du er dig. Jeg elsker dig.